Ja, det var... Der står en spiller her med en sølvmedalje om halsen. Hvad hedder du? Jeg hedder Simon. Simon, hvordan er det, der står med en sølvmedalje om halsen? Det er jo selvfølgelig ikke særlig rart. Men er der en grund til det? Ja, jeg synes, at det kunne have gået begge veje i kampen. Det var en meget lige kamp, så ja, det er lidt trist over. Der var jo en situation i den forlængede spilletid, hvor I måske kunne have vundet. Forklare det om den. Ja, det var sådan, at vores angriber han tog et træk forbi målmanden, men sådan kom der en forsvarsspiller ned og taklede ham i sidste sekund, hvor der ellers var flyttet mål. Ja, hvis man så vinder kasketten om, så var det jo også meget godt forsvarsarbejde. Ja, det var det. Hvordan har du det med modstanderens anfører? I havde nogle gevaldige dueller. Ja, han var en fantastisk spiller, og han var rigtig god, og vi havde nogle gode dueller, så det var en god kamp at spille. Og du har haft en god turnering, så det har jeg. Rigtig god turnering.